Jeg hedder Mathias, og til daglig der læser jeg til kiropraktor ude på Odense Universitet. Og i min fritid der dyrker jeg gymnastik. I oktober måned i efterårsferien var jeg til EM på Island i teamcykling. Min forberedelse op til EM var en masse springtræning, teknisk træning og rytmisk træning med en masse momenter. Derudover der havde jeg smidighed og en masse styrke. Og så gik jeg ved kiropraktorerne i Svendborg og fik behandling for at optimere min træning, for at vedligeholde min krop, så jeg kunne holde til at træne det mange timer om ugen. Det der er fedt ved at dyrke konkurrencegymnastik og gymnastik på højt plan, og så læse kiropraktik, det er, at man kan koble mange af de ting, man laver i sin træning med det, man gør i skolen, fordi at det kræver mange timers træning med gymnastikken, men det kræver også mange timers studier at blive god til kiropraktik. Og så den præcision, der skal til for at lave et spring eller lave et moment, det er også den præcision, man kan overføre, når man skal lave en behandling. Så det fokus, man har, det kan man bruge begge steder.